Hvem er det her spray? Hvem er det her? Hvem er det spray? Hvad? Hey! F*** dig, Michael! Hvad? Du så da meget mistænksom ud. Hvad? Så har vi rutsjebanen. Åh ja. Åh ja. Hvad er det for en hyggelig lyd? Yeah! Er du trader? Nej. Bas, du skal tage rutsjebanen. Du skal tage rutsjebanen. Wow, hvad skete der lige? Hvad for en af rutsjebanerne er det? Robin, hvorfor står du der? Hvorfor skal jeg holde øje med dem, du ved, hvis nu de går igennem, og de er trader. Fucking bullshit, det der. Det er bullshit. Hvad? Der er nogen af, der kommer med op. Du mente det faktisk! Ja! Prøv nu lige at se det på min synspunkt af. Jeg har bare tænkt mig at lægge mærke til, om Danny har tænkt sig at gøre det eller ej. Derfor står jeg her med den her sniper. Grrrr, hvor har jeg det sjovt i rutsjebanen. Samme, du er... For... Jo, du var. Du var en trader! Hvorfor gjorde du det? For du var en trader! Yeah, denied! Nej! Rutsjebanen! Nej, det er ikke den rigtige. Jeg går op på rutsjebanen. Det er nogen, der skal lave sin... VG will be one offensive catchphrase. Fuck! Please. Chica Chia, du trader? Hey! Hvem døde? Tag et vildt gæt. Ja, det gjorde du. Bøse. Ammo bøse. Lige meget. Bøse. Fuck! Dig! Hvad gjorde du, Robin? Jeg spawnede fast op, hvis den er kom. Kuk. Mit navn er Lasse, og i dag der vil jeg skyde traderen. Traderen i dag er Robin Kage. Nej. Det er fucking... Det... Fuck! Oh, jeg har jeg... faktisk stået og set mig gå rundt og plukke folk. Can you feel paranoia tonight? Nej, gå! Robin! Du var sendt din noob! Ja, selvfølgelig var det! Hvorfor er du så skød mig? Hvorfor skød du mig igen hen lige her bag? Hey, Michael, Michael, er du trainer? Nej. hvorfor lå du så væk? Da. Fordi jeg begynder op på top. Lasse, hvorfor skød du? Hvad er det, testen? Michael er trainer. Nej, jeg var indesendt. Okay. Bare rolig, Michael er ikke trainer. Okay. 10 ud af 10. Jeg er stadig i live på trods af mit vand. Du svømmer? Jeg svømmer overhovedet ikke. Du svømmer? Det er... Sofia trader. Sofia trader. Du skyder mig. Du skyder mig. Hun svømmer. Jeg er glad. Du skyder mig. Man kan ikke dræbe hende! Hurra! Fuck, hvor er du klam, Michael, da du bare skyder nogen tilfældig, uden der, at du har nogen idé om, om der, at det er dem. Hvor er du nederen? Det er mit job. Det er virkelig en case, med den tit. Lad mig klikke på den. Hvad sker der, hvis man klikker på den? Hvis du klikker på den, og du trader, så eksploderer hele poolen. Tat. Hvad? Kan du ikke lige klikke på den? Nå. Nej, det kan jeg ikke, fordi... Det klukker du ikke, nej! Tak for det, Michael. Nej, der er ikke flere skud. Yes. Nej, Robin! Nej. Robin! Dig, din klamme fucking monster. Jeg får et chok for en gang. Det minder mig ligesom lidt sidste gang, det her. Hvor vi står ved siden af hinanden, og lige pludselig er der en derovre. Nej, det synes jeg ikke nok er en god idé. Nej, jeg har lige sagt lige før, at det var dig, der var trader. Ja, jeg har det der kont! Det er ham, det er ham. Jeg har det kont. God eagle high. Yes. Bitte. Screw you. Nej. Nej! Shit da. Raycon OP. Fuck af. I'm coming back for you. Come back. Lad nu være, jeg mister liv! Nu har jeg mistet sådan 20 liv på en del af ilden under. Gå nu væk. Jeg begynder at savle på den her grin, og gå nu væk. Savle og grin, okay. Deliciousness. Gå nu væk. Au, hvem er det, der skader mig? Det er dig. Oh.
fløj. Oh shit. Hvor er den sidste person anden? Hvor vel? Du må det godt der. Det er fucking OP. Hey, sidste person betyder det, at vi tog. Hvem er den sidste person? I'm coming for you. Kom væk. Oh! Hvad? Hvad gjorde jeg overhovedet? Nå, jeg vandt. Men det, jeg ved bare, hvis jeg er, at jeg bliver trader i fremtiden, så skal jeg bare købe den her raygun her, så skal jeg ikke lave andet. Lad nu være. Robin Kage, gå væk. Robin Kage! Robin er den. Robin skubber mig ned over bygden. Ned over bygden. Hvis du trykker på log A, så lukker den for det, men den lukker sig også på Skype og sådan noget. Så skulle du så logge ind igen. Nå, det var du... Nå. Du ender med at blive bandet for det der. Nej. Men ved du hvad, ved... Må jeg forlade mig med Robin og Lasse? Så var det Sobi! Jeg var lige på vej op, siger for at være klar på en mic. Jeg er bange for, at lige pludselig, der dukker han bare op og sådan. Okay, nu er han der. AAAAAAH! That went fast. Nej! Det er fast. Sofie, så sig, at du har brug for hjælp i stedet for! Og ikke bare skrige! Jeg har kun ét liv lige nu. Undskyld mig mere, sagde jeg. Jamen, du sagde mere... tydeligt.